Det gør jeg ikke. Fordi når musklerne de er varme, så er der mere elastik i dem. Og så tåler de meget mere, inden de går i stykker. Og plus at man kan også lidt mere, når der er varme i musklen, for at få ilten og det hele, og cirkulationen kører meget bedre. Men I skal ned i hupsiddende stilling. Og jeg ved, i den alder I har, der sidder I på hele fodpladen, for man skal jo smide i hvert fald. Og så har vi knyttet næve, og så brækker man ikke fingrene så let. Ha' en hel del til brystet. Men nu drejer det sig om at have signal imellem computeren og maskinen. Og det vil sige, når I siger stop, så stopper I. Skal jeg prøve at vise, hvordan det foregår først? Så det skal gå i næsten slow motion her til at starte med. Vi kører langsomt, nu gør jeg inden I gør det. Og så sidder I helt stille. Er I klar? Husk nu, der skal være kontrol over det. Helt stille. Værsgo. Og sidder helt stille. Helt stille. Værsgo. Og helt stille, ja. Værsgo. Helt stille. Og helt stille. Værsgo. Og vi skal tilbage igen. Vi kigger den her vej nu. Og vi kører tilbage.